se mig. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg en gæst med. Mig. Det er Gustav. Han, han skal være med i den her video. I dag skal vi lave Krønnet to laugh med vand i munden. Lad os bare komme i gang. Motherfucker, fuck the fucking world, and my new band is called Sis Chill. Motherfucker, fuck the fucking world, and my new band is called Sis Chill. Disrespect your surroundings! Yeah.
Den er spørgsmål. Ja, nå, du er tabt. Skal jeg mere være min? Godt, så er det klar. Den her kommer... Jeg kan mærke, den næste er god. Det bliver godt bedre og bedre. Is it any wonder people are afraid of technology? Technology! Jeg har lavet merchandise, souvenirer, jeg sælger ting. I kan finde min kanal, den kommer lige her. Og jeg vil egentlig bare, den pakken lige kommet, så jeg vil bare lige tage tingene op. Her er det. Det er ikke så meget. Jeg har også bestilt noget nyt, så det er i hvert fald alt det færdige. Vi kan se den her. Vi har nogle A-sko her, et par. Og så har vi nogle kange, hvor der også står på.
Og hvis nu A kommer, så er der A. Nej, det er kommet, så så har vi også nogle August A, W, Tak. Nej, ikke Tak, har nogle andre. Nej, der skinner nogle shiny kam. Så dem sælger jeg. Ikke, ja, I kan gå ind på kanalen og se, om I vil have noget af det her merchandise. Det er egentlig bare det, jeg vil fortælle jer.